Vi befinder os altså i slutningen af maj måned lige nu, og for rigtig mange åfiskere, så er det altså ved at være højsæson for noget fiskeri, som er hammersjovt at dyrke nede i de små vandløb. Det er nemlig tørfluefiskeri efter bækkeodder og regnbueodder. Lige nu der er der altså ikke de store klækninger i gang ved vandløbet, så jeg har simpelthen taget min spændestang med, mit lette spændesetup her, og så vil jeg gå med nogle wobbler ned mellem træerne her og fiske en masse huller og render af, og så håbe på, at der er nogle fisk, der vil lege med her. Jeg har også erfaret, at ved det vandløb, jeg står ved lige nu, der er der altså sluppet en del regnbueodder ud henover alt det vand, der er kommet de sidste par dage. Så jeg er også ude og gøre naturen en god tjeneste. Jeg er ude simpelthen at få skovlet nogle af de her regnbueodder op, da de ikke hører til nede i vandløbet. Og hvorfor at de ikke hører til nede i vandløbet, det er også noget, jeg vil prøve at beskrive i den her video. Hvorfor det sådan set er vigtigt, at når vi fanger de her regnbueodder i åerne, at de kommer med op på land og med hjem til spisning, eller vi giver dem til ræven herude i skoven. Så følg med i den her video. Jeg kommer med lidt tips og tricks til, hvordan man griber det her fiskeri an efter bækkeodder og regnbueodder, og så håber vi bare på, at der er nogle fisk, der vil lege med i dag. Det er lige hernede, at åen den ligger, og det er bare et vanvittigt smukt vandløb. Det er en å, som ikke er særlig dyb, så de steder her, hvor der er noget dybde på, det er altså som regel også hotspotsene heri. Jeg har lidt mit net klar hernede, til hvis jeg får en regnbueodder på, fordi jeg skal lynhurtigt lige få den i nettet og få den set op på land, så jeg ikke mister den, når den slipper væk. Den navn, jeg kommer til at starte med også, det er en rapale original her i 3 cm. Og det, der er fordel med den her wobbler her, det er, at den også er flydende. Så jeg kan sådan set bare lægge den ud i strøm og lade den flyde med åen nedad. Og så når den har nået den ønskede længde, så kan jeg bare begynde at spænde ind. Og det er altså en fordel, når der hænger en masse buske og træer hen over åen. Så kan du simpelthen med den her flydende wobbler bare lige lægge den ud, lade den drive ind under træerne og buskene, hvor for eksempel fluefiskeren ikke kan komme til på samme måde. Og det samme med en spindefisker, der går med en spinder. Og ellers bare begynde at trække ind. Det er altså rigtig effektivt at kunne fiske nogle pladser, som ellers ikke er tilgængelige for andre typer af fiskeri. Det kan i hvert fald være med stor succes. Så nu prøver jeg altså lige at starte med rapalaen her. Se om det ikke kunne give noget. Så. Nu kommer wobbleren dernede af. Driver lige så stille med strømmen. Og nu her, nogenlunde der har den ønskede længde, så starter jeg bare med at spænde ind. Så ser vi om der sker noget. Det her spot her, det plejer altså også at kunne give en fisk. Der er den her træstup, som I ser hernede i billedet til højre. Inden under der er der altså også et dybt hul. Og der er både fanget havodder og regnbueodder og bækkeodder. Men det er sjovt, det er som om de er væk nu her. Jeg var herude for et par dage siden, og der vrimlede det bare med regnbueodder og bækkeodder. Altså de er bare helt væk nu. Og det er jo kun en 3 dage siden. Det er godt nok mystisk. Så vi prøver sådan set bare at gå videre ned ad åen her og fiske de forskellige standpladser, og så ser vi, om der ikke gemmer sig en fisk et sted. Men nu er vi så også kommet til et stræk af åen, hvor min flydende wobbler ikke gør sig så god igen. Den er rigtig, rigtig god til, når jeg skal ind under træerne, der stikker ud over åen, buskene og så videre. Der er der intet, der slår en flydende wobbler til at kunne ligge ind under de standpladser. Men herom bag ved mig, jamen, så vil jeg gerne kunne komme lidt længere ned ved modsatte brink. Og måden jeg kan gøre det, det er simpelthen at fiske med en synkewobbler. Rapala, de laver også nogle synkewobbler til det her åfiskeri. Den her, det er den helt nye Rapala Countdown Elite. Det er en super fed wobbler til det her formål, og det er i hvert fald den wobbler, jeg vil sætte for enden lige nu her, fordi så kan jeg komme ned over ved modsatte brink med det samme. Den simpelthen synker ned i den dybde, den arbejder bedst i. Så det er i hvert fald, det giver jeg lige et skud, så må vi se, om det er det, der skal til. Så fik jeg sat Countdown Elite wobbleren på her i de her bækkede farver. Og det er bare en wobbler, jeg er nødt til at benytte sådan en sving som det her, hvor fisken den sagtens skal stå over ved modsatte brink, og der er det altså bare vigtigt, at jeg kommer ned hurtigst muligt. Så jeg skiftede wobbleren over til den synkende variant her, og så må vi lige se, om der gemmer sig en i svinget her. Ja, så var der en lille bækkeodder. Øj, pas på. Ja, den stod lige og gemte sig dernede. Det er en af dem her, vi skal passe på. Det er en af dem, vi rigtig gerne vil have i åen. Så det er altså lige herned
i vandet. Og få fugtet fingrene lidt, inden vi altså rører ved den her fisk. Så den kommer her, den er ikke stor. Så whoopty, og den, den tog godt nok synkevobleren her. Nu begynder det også at regne og alt muligt. Jeps. Den får hurtigt friheden. Whoopty. Så begge øjne, de er her i hvert fald. Ikke lige den størrelse, vi ønsker, og det er jo heller ikke lige den størrelse, vi som sagt, vi ønsker at få på krogen, da det er en, der skal kunne... Der gerne må blive lidt større. De er så utrolig vigtige, de helt små smolt der. Så dem passer vi rigtig godt på. Men lille synkewobbler skulle til, så kunne vi altså få dem i hug. Så nu må vi lige se, om det ikke fortsætter sådan her resten af vejen. Nu er der nok nogen, der vil begynde at kunne genkende det lidt fra en tidligere video. Jeg har nemlig stået her og fanget en havørred på, hvad var den, omkring 60, lidt under 60. Og det er altså en video, I kan se, hvis I klikker op i et af hjørnerne her. Så kan I hoppe tilbage til sommeren 2020, som er rigtig, rigtig lækker efter. Og det var et vanvittigt havørredår. Oj, nej! Ha! Nå, det var en bedre fisk i hvert fald. Jeg så den lige tage wobleren dernede. Ah! Det var en regnbuer eller en bækkerhed med lidt størrelse på. Jeg føler den mærke kron, den der. Der var desværre ingen regnbuer hen i en lille å, jeg besøgte lige før. Og det er altså bare underligt at tænke på, når for 3 dage siden var forbi den, og der bare var fyldt med regnbuer, og nu er der bare ingen åbenbart. Så hvorfor de er væk, det er svært at svare på. Måske de bare svømmer videre i systemet, skal se noget nyt vand, hvad ved jeg. Så jeg ændrer lidt planer nu sådan set. Jeg havde ellers regnet med, at jeg skulle fange en masse regnbuer lige på det lille stræk, så nu er jeg altså taget hen til et andet stykke å her. Hvor jeg håber på at så kunne fange nogle bækkereder i stedet for. Det er et rigtig smukt vandløb med en fin bestand af bækkereder, så jeg håber i hvert fald, at der sker lidt mere her, og vi render ind i nogle flere fisk. Det er så den nye åstrækning her, vi har foran os. Jeg går stadigvæk med Rapala Countdown Elite wobbleren her. Jeg tror på, at det er vejen frem, at der er faktisk fint med vand i åen, så det er rart nok at kunne komme ned i hullerne og randerne med den her wobbler for enden. Så den holder jeg lige fast ved. Og som I kan se, så er det altså også blevet meget større. Det er et større vandløb det her, kontra det lille, vi var forbi tidligere på dagen. Så nu må vi se, altså, om der er noget liv her, eller hvad det bliver til i dag. Vi krydser som sagt fingre for, at der ikke skal være lidt action i det her vandløb. Det her spot, vi kommer gående til nu, det skal næsten også bare holde en regnbuer. Det er også sjovt at se åen, som den bare forandrer sig, som tiden går. Altså, vi skal ikke 1,5 år tilbage, så det her sving helt anderledes ud. Men det kan måske være svært at se på GoPro, men længere frem, der har åen altså lige slået et knæk ind mod egen brink her. Og det gør altså, at der kommer sådan en pool, der snurrer rundt. Og når vandet det snurrer rundt her, jamen, så alle de fødeemner, der ligger på overfladen af vandet, de bliver fanget ind i den her lille pool. Og det ved fiskene bare, så de står på lur nedenunder i hullet, og simpelthen bare venter på, at der er nogle dyr, der bliver fanget i overfladen. Og det plejer altså også at holde en fisk, men altså nu har det været en lidt atypisk dag, hvor de pladser, som har leveret fisk, ikke har leveret fisk. Så nu må vi se, om der er nogen, der står hernede og gemmer sig. Nu begynder det også at regne. Der var den! Ej! Der! Hvorfor hoppede den af? Og nu begyndte det at regne. Det var en god fisk. Nå. Det er en del af gamet.
for at det ikke skal være løgn, så lige for en 5 minutters tid siden, der stod det bare ned i lårfede stråler. Og nu er der lige en lille opklaring, men jeg kan se, at det allerede begynder at regne rigtig meget nu her, så kameraudstyr og regnvejr, det er ikke en god kombi, men mens det stod ned i lårfede stråler, og vi ventede, så kunne jeg ikke lade være med at tage nogle kast. Og det var selvfølgelig med Rapala Countdown Elite Wobbleren, og så kom der selvfølgelig en regnbueodde på krogen. En regnbueodde omkring de 30 cm. Og det er lige præcis dem her, vi er ude efter på den her tur. Der er et par stykker af dem i åen her, og det er bare med at få dem op, fordi de smager for det første fantastisk hjemme i gryderne, og så er der så mange andre dyr, der kan få glæde af dem herude i naturen. Grunden til, at vi så gerne vil have de her regnbueodder op af vores vandløb, det er, at de ikke gør den store gavn til de fiskebestand, der er der i forvejen. Regnbueodden, den er jo ikke naturlig i de danske vandløb. Det er en fisk, som er kommet til i takt med, at ørredsøerne de er kommet til landet. Og med de her regnbueodder svømmende imellem dem, jamen, så tager de en masse yngel undervejs. De spiser så en masse æg, og de tager standpladserne fra bækodderne og havodderne og stiller dem ud i en position, hvor de kan være udsat og blive stresset. Så derfor så ønsker vi altså ikke de her regnbueodder i vores vandløb. De spiser simpelthen alt den yngel, vores havodder ligger, bækodder også for den sags skyld. Og det er jo de bestande, vi gerne vil have til at vokse herhjemme i Danmark. Så på den front, så gør regnbueodderne altså ikke den store gavn. En anden ting er også, at de her regnbueodder, når de gyder, så gyder de senere end havodderne. Og det vil simpelthen betyde, at de tager havoddernes gydepladser og begynder at hvirvle alt grus og sten op, således at æggene de simpelthen bare bliver taget med strøm og ført væk fra den gydebank, der muligvis allerede var blevet brugt af nogle havodder. Så på den måde så er det altså også en trussel mod vores naturlige bestande her i vandløbene. Så det kan i hvert fald anbefales, når I møder dem ude i jeres lokale vandløb, få dem med hjem. Og hvis ikke I ønsker at spise dem, jamen, så giv dem til ræven eller noget andet, der kommer forbi ude i naturen. På den måde så passer vi allerbedst på vores vandløb. Så var den der. Den er god, den her. Jeg ved ikke. Den ser fin ud. Jeg tror, jeg er nødt til at gøre sådan her. Jeg tror, den nye PR. Yep, der kommer den. Så. Det skal også se en gang imellem. Det er en klassisk nultur, det her efterhånden. I hvert fald en nultur på kamera. Så. Jamen, hvad er den omkring 70 eller sådan noget? 70-75. Fin PR i gren. Så man må jo tage det med, man kan få. Så kan jeg ikke lade være med at tænke på Kenneth og hans jagten på forårslaksen. Der har han vist fanget en gren eller to igennem tiden. Kom så. Aha! Der var lige en op og slå til den. Jeg ved ikke, om man kunne se det på GoPro. Det var et godt kast. Så, det er bare lige den fisk. Nej! Dumt. Nej. Det vil desværre ikke gå, som vi havde forventet, inden jeg tog afsted i dag. Jeg havde forventet masser af action, masser af regnbueodder, og ja, det blev ikke som vi ønskede, men det er også bare en del af fiskeri. Man kan ikke planlægge en fisketur, sådan er det bare. Nogle gange så er fisken lege med, andre gange så vil de bare ikke, og denne gang der var vi ikke så heldige. Men i hvert fald så håber jeg ned og se med i den her korte video her, så tusind tak, fordi I gjorde, og alt hvad jeg har brugt i dag selvfølgelig, det kan I finde nede i beskrivelsen, så knæk og bræk derude.